Parring af elektronisk termostathoved i kombination med rumtermostat på centralenheden. I denne vejledning vil vi parre det termostatiske hoved og tilhørende termostat til den centrale enhed. Gå til menuen. Hold ikonet nede, indtil der er adgang til installationsmenuen. Tryk på Create House, Opret hus. Opret et rum ved at trykke på plustegnet. Fjern det gamle navn. Giv rummet et navn. For eksempel loft. Bekræft ved at trykke på det grønne flueben. Gå tilbage til det forrige menu ved at trykke på piltasten. Gå derefter til RF-initialisering. Tryk på Heating, opvarmning. Vælg det rum, der netop er oprettet. I dette eksempel loft. Tryk på det grønne flueben. Indstil nu rumtermostaten til RF-tilstand. Sæt rumtermostaten i RF-tilstand ved at holde knappen nede, indtil du ser RF. Tryk derefter på knappen igen. INI vises. Tryk nu på RF-initialisation på centralenheden. Slet det gamle navn. Giv rumtermostaten et navn. For eksempel termos for termostat. Bekræft ved at trykke på det grønne flueben. Forbind nu termostathovedet med det tilsvarende rum. Gå til RF-initialisering. Tryk på Heating, opvarmning. Gå derefter til det samme rum, som termostaten er knyttet til. I dette eksempel loftet. Indstil nu termostathovedet til RF-tilstand. Tryk på fluebenet på termostathovedet, indtil der vises 4 nuller. Tryk derefter en gang på højre piltast. Der står nu RF på skærmen. Tryk nu på RF-initialisation på centralenheden. Slet det gamle navn. Giv termostathovedet et navn, for eksempel Heat. Bekræft ved at trykke på det grønne flueben. Termostathovedet er nu forbundet til centralenheden. Hvis flere termostatiske hoveder skal forbindes, skal du gentage konfigurationen.